noget. Ellers er vi kommet til nogle rigtig, rigtig fine ting, vi bare ikke har scoret på. Så sørg bare for at fortsætte og bare spil, hold bolden i gang, og ikke lige tanke på dem. Vi tager lige en periode, hvor vi kører dig ind til playmaker og Markus venstre bak. Kalle højre bak. Men vi løber ind vores angreb for Markus, og du kører, og du kører ud med gas. Roligt, drenge. Ja. Thank you.
Izgubili smo, sa igrače manje su napravili da nam. Sad odmah da vratimo ravnotežu sa prvim napadom. Nek to, znači, Sergio će biti ovaj. Uroš, mi se ovde igramo od Đoleta, da bi se raširilo ovamo 2 na 2. Mićo, Orba igra 2 na 2. Ne, Orba igra 2 na 2. I Sergio dolazi ovde, hoću sa Molgardom, da igraš 1 na 1. Prati ga široko. Ako ideš u slabiju, pratim. Jesu, pratim ga široko. Ko menja, nazad? Sergio ostaje u odbrani na 5 na 5. Znači, menja samo... Samo... Ajde, ljudi, ajmo sad, jale! Ajmo! Ajmo!
Thank you.
han skal gå nok. Hvis vi bliver mødt på dem, så er der to ting, vi skal. For det første i mand-mand-situationer. Det er mit liv som indsats. Og når man kommer på kant, så kommer der nogle serbere, men så må de tage følgestraffen på, at vi bare går all in på det. Eller Florene begynder at løbe, så vi kan slippe bolden af og få dem spillet rundt om. Det er det, vi ligger og spiller angrebsmæssigt. Men vi skal komme til noget, vi skal sætte vores spil op, gør med det korte franske, godt på kassen, og vi får noget skud udefra. Og nu, drenge, vi investerer ikke nok, mand! Ja, kom nu, der er ikke noget tid tilbage, lad os nu slås med det her sidste. Det kan man godt. God tid, drenge, Thank you.